Dags. Nu er sådan, så jeg lige har fået et par mails ind om, hvor man laver database til sin WordPress, og det er sådan set meget simpelt. Så må jeg lige forklare her. Du går ind i din WordPress-fil, som jeg har her. Så går du ind i din config. Hvis du ikke har en config, hvilket du nok ikke har til at starte med, så tager du den der og kopierer den, og så laver du en ekstra og sletter det der sample der. Det ved du garanteret. Så går du ind i config-fil, sletter lige det her. Det du skal bruge, det er din user, din password og din host, og selvfølgelig dit database navn. Lad os gå ind i vores kontrolpanel. Det er forkert. Hop ind i MySQL Management, som er databasen. Du trykker Create Database. Så laver du database navn, som er test ny. Og så må du kode her. Create. Godt, der har vi den så. Database navnet har vi her. Skal vi se her. Database navn. Sætter vi ind der. Du har hosten, det er localhost. Den står her foran. Det er som regel den. Så har vi brugernavn. User, som er brugernavn. Sætter den her. Og så har du koden, som er kode her. I det tilfælde. Sætter den her. Ja. Det er sådan set, man gør. Så har du lavet databasen i den config, du gemmer. Og så nu kan du uploade din WordPress, og så vil du have database. Databasen ligger i de kontrolpanel, husk nu lige det, og så MySQL. Og her. Der ligger din database. Håber det var svar nok. Tak for denne gang. Hej.